her bil forurener rigtig meget. Lige præcis den her model, den kører kun 12,3 km på literen. Og det er den her lyd, vi virkelig skal høre på de næste 50 år. Den siger jo ikke noget. Hvorfor leger du en elbil? Fordi jeg synes, elbiler, det er den vej, vi skal. Det er fremtiden, og jeg synes, det er sjovt at være med på fremtiden. Ja. Så det er en renere bil. Ja. Den har ingen udstødsrør. Og så leger jeg den, fordi de er dyre at købe nu. Ja. Er det så, hvad synes du så om registreringsafgiften? Du siger det med, at det er dyrt at købe. Og... Jeg synes jo, det gør jo bare elbilerne endnu dyrere, og så udskyder man jo endnu mere, hvornår man vil købe den. Så derfor så venter jeg jo lidt. Så jeg håber, at man vil sætte den ned igen. Jeg synes, det er en dum beslutning. Ja. Passer rækkevidden til dig? Altså, hvor langt du kan køre og, på en opladning? Nej, egentlig ikke. Nej, den kan køre 100-150 km. Så 100 om vinteren og 150 om sommeren og sådan noget. Og det er for lidt. Ja. Men de næste, der kommer faktisk nogen lige nu, som kan køre længere og sådan. Så det er lidt bøvlet, når man kører langt. Ikke? Så når man kører rundt her på Fyn, fint nok. Men skal jeg til Jylland eller Sjælland, så bliver det lidt bøvlet. Ja. Hvad er det bedste ved at køre i en elbil? Jamen, det at den er ren. At den ikke har noget udstød, tror jeg. Det er nok det bedste. Ja. Men derudover, så er den også stille at køre. Stille og rolig. Mere behagelig at køre. Og sådan hurtig. Og er det nogensinde et problem at opleve den? Altså, oplever du nogle problemer med det? Ja, det der med, at man... kan man nu komme hen til... Kan man nu nå derhen, hvor man skal? Og kan man finde strøm? Prøv at tænke på, at der er ikke ret mange el-tankstationer, vel? Nej. Rigtig mange almindelige tankstationer, men så der kan man godt blive lidt nervøs for... Når man det nu? Det er aldrig gået galt. Aldrig. Så, det er lidt udfordrende. Det er nyt endnu. Det er meget moderne indeni. Ej, det er jo sådan en... den skal jo være. Sådan er elbiler. Sådan er elbiler også lidt, ikke? De skal helst det skal jo se fremtidsagtigt. Ja, fremtidsagtigt. Ja. Man kunne også sige mystisk. Eller anderledes, ikke? Det... Jeg hørte slet ikke, du til. Ja, det giver det hvad du gas. Ja, det gjorde den. Det gør den, ja. Er det billigere at have den egentlig? Altså en normal bil, når man ikke bruger på brændstof? Er det ikke det? Er det ikke lidt billigt? Den er billigere per kilometer at køre. Ikke? Cirka halv pris. Hvis man skal køre langt, er det ikke så, eller hvad? Hvis man skal køre langt, så skal man lade ude på de der tankstationer ude på motorvejen. De er dyre. Ja. Så der koster det cirka normalt. Men hvis jeg kan tanke hjemme, som vi så nu derhjemme, så er det cirka halv pris.